Vi går ned i toldkammeret for at se, hvad det er, der gemmer sig bag det, der står her. Agenda 21. Starte med at tage en lille runde, så I kender hinanden.
og fortælle, hvorfor I har taget det emne med til Bæberhæk. Fordi det kunne være, at der var nogen, der havde talt baggrund for det, så er det godt at vide. Så tag lige en sommerrunde med borgerne og find ud af, hvem I er. Ja. Jeg kan godt starte. Jeg hedder Hedvi Vestergaard, og jeg er med i det her arrangement med Kvindedagen. Det er et projekt, der hedder 20, hvor jeg repræsenterer min gruppe. Det har været med i og når jeg ser, hvor meget jeg har været med i Kvindedagen, og selvfølgelig, at jeg kan gøre det der. Brændselsanlægget og kloakkernes størrelse er ikke dimensioneret til det antal beboere, der nu er i Esbjerg. Det han sagde, det var, at det nye område deroppe, det faktisk havde, der skulle de bare lave en lokal afslag. Det kan være, han tog fejl, men det var ikke det. Nej, det tænker jeg ikke, han gjorde. Ja, men han sagde det samme. Men altså, nu sidder jeg ved, Esbjerg Rensningsanlægget er i transport. Derfor sådan, at jeg er cyklist, og derfor synes jeg, at der skal være færre biler over det hele, men især i byen. Så. Godt. Jeg hedder Jørgen Rappensø, og jeg er lidt med Agenda 21, og så er jeg egentlig mest interesseret i energiudvikling. Skal vi have en stor blok til at skrive noget på, eller vil I have noget papir at skrive på, nogle ting? Så kan jeg gå og hente nogle tusser og sådan noget. Jeg kan måske starte med at sige lidt, lidt om spildevand. Det, der sker lige nu i Helsingør Kommune, eller ikke kun i Helsingør, men i mange kommuner, det er jo kloakering, ikke er separat. Og det er jo en kæmpe udfordring, fordi vi snakker om ikke bare 100.000, vi snakker om en milliardregning, hvis vi skal som kommune gå ind og lave separat kloakering. Altså, når det regner rigtig kraftigt, hvor jeg sætter snekkersten. Så kan man lave det bygge, man har lyst til at Ja, det skal jo kunne se ud, men hvis du siger, at der er så meget der i vores måde. Det er jo en del af det. Hvad? Spørger du om det? Nej, men nu taler jeg ikke om at høre det på nogen vej. Nu taler jeg om alle de nye grunde. Det var sindssygt spændende. Men det tager så meget længere tid af det. Det skal være mellem de to, når man siger, at det er om snikkersten og kroner. Du er ikke over, at man skal gå godt og læse og gå ny vej og ind til skolen. Okay, mit navn er Henning Frederiksen, formand for Agenda 21, og det her arrangement 3 klimadage i Helsingør, det er noget, vi laver for anden gang, og forhåbentlig laver det til næste år også. Det hele er finansieret af vores agenda-pulje, som vi får, eller vi ansøger om en gang om året. Og vi har et meget lavt budget, vi skal køre på, men vi er tilfredse med den måde, vi bliver behandlet i Helsingør Kommune, at vi får stillet vores... For eksempel i økohaverne har vi fået stillet et helt område af ved Naturcenter Nyrhus, så vi har en god base at køre fra. Vi har her i det her arrangement, har vi koncentreret os om CO2-nedskæringer, og det er faktisk, der har været stor interesse for det. Og vi tror, at vi får flere til at tænke over, hvad det er, de leder ud fra deres fødevare for eksempel, hvad de har i deres bolig, har vi haft emner om, og vi har haft noget omkring fjernvarme, som jo egentlig er meget aktuelt lige nu, fordi gassen, den skal jo sådan set minimeres til nul.
Så det er noget af en omgang at komme igennem det. Men det er, vi er ude i en tidshorisont på 5-15 år, før vi får udrullet hele fjernvarmenet. Men det sørger forsyningsvirksomheden for. Vores arrangement ellers har bestået af, at Børneklimarådet er blevet startet op. Det er noget nyt i kommunen. Det vil sige, at alle skoler, alle 5 skoledistrikter er med. Og i går havde vi dem alle sammen på besøg, og de havde nogle fantastisk gode workshops. De har store ambitioner om, hvad de vil lave. De, en skole vil lave en taghave. En skole vil lave vandopsamling, sådan så de kunne bruge det til deres havebrug og til hvad det ellers. Og en skole vil også gerne lave noget omkring toiletskyld. Men lad os nu se, hvad alle deres idéer kommer videre, hvad de har kørt. De har 3 måneder, så skal de komme med et endeligt forslag. Det er meget spændende. Ja, det bliver sgu spændende. Og jeg tror nok, at det skal komme godt imod. Jeg synes, det er dejligt med sådan et arrangement, ligger skulder til. Ja, jamen det skal vi så gøre, for det er trods alt, det er jo de unge mennesker, der skal overtage det svineri, vi har lavet. Vi har virkelig lavet svineri, for det vi har ikke tænkt os om. Vi har bare haft travlt og travlt og travlt. Og det er gået rigtig stærkt inden for de sidste 20 år. Alt den plastik, der er kommet inden for de sidste 20 år, eller 50% af den plastik, vi er ude i nu, i affald. Det er sket inden for de sidste 20 år, det har udviklet sig på den måde. Og hvis det fortsætter, så er vi jo helt ude i havnen. Vi må tage os sammen. Ja, simpelthen. Men vi gamle, vi skal jo sådan set være i gang, sætterne, for det er vores svineri, de unge skal rydde op efter. Så. Ja. Jeg siger tak, fordi vi må komme herfra. Jamen. Spørgsmål til jer og se det interessante, der foregår. Det er I altid velkommen til. Jeg synes også, at I skal komme ud og kigge i vores økohaver. Der foregår noget hele tiden. Det vil vi tage om. Så kan vi det. Jeg siger tak, fordi vi måtte ulejlige her. Det er så lidt.